Ja, så basically i dag... Velkommen til aprilafsnittet. I denne episode skal vi blandt andet snakke om Pink Wednesday, kulturdag, gammel elevfest og meget mere. En af de første events, vi starter med, det er The Arnolds, hvor at elever har sendt kortfilm ind. Se med her. Så er vi sat op, og vi er virkelig klar til at holde Arnolds lige om lidt. Jeg håber, det bliver virkelig fedt, og jeg håber, I vil komme med næste år til jer, der ikke har købt billetter. Tak til Arnolds-gruppen for at holde Arnolds, og skud ud til naboen. Som du også kort og billigt for Green Bay Sugar Bar. Tak, tak. For første gang i skolens historie, der har vi fået afholdt kulturdag, hvor vi har fået repræsenteret alle de forskellige kulturer, som findes her på Sukkertoppen. Og i sidste måned, der var der også 2 andre store begivenheder, nemlig temafesten og musikcafé på Fugtbakken. Se med her. Vi har lige holdt kulturdag til Sukkertoppen, der har været rigtig mange folk fra forskellige lande. Og det, jeg synes, der var allerfedest, det var, at alle kan gå til det festival, som skulle forsamle os alle sammen tilbage. High five.
som det aller sidste, så skal vi lige kigge på skolens mest farverige event, nemlig Pink Wednesday. Det er et super afsnit af Sukkerblokken. Tænk, at I kan være så kloge og smukke og dejlige. Vi er til Gammel Elevfest! Tak for denne gang. I næste episode ser vi blandt andet på gala-eventet, der er på 3. gear. Det er spændende. Ja. Ses, gutter! Den var god, Jeg var faktisk ret god.